Uh. Yeah. Hej, alle sammen, og velkommen til endnu en ny episode inden for min singleplayer Og i dag har vi en masse ting på programmet, men inden vi først lige begynder, så var der lige en lille afstemning, vi holdt sidste gang. For jeg spurgte jer nemlig, hvor du var, I var fra henad i landet, og jeg har nu nogle resultater. Mm -hmm. Så, 34 jeg svarede jo for Sjælland, 52% svarede jo for Jylland, 9% for Fyn, 2% for Lolland Falster og en enkelt procent for Bornholm. Mm -hmm. Spændende nok, nu har vi været så lidt tal, jeg ved ikke om vi kan, kan bruge dem til noget andet end at, at blive ved med at, at moppe majoriteten en lille smule, det er det, det man godt må, man må godt moppe op af. er det ikke sådan det fungerer, det tror jeg, det må godt være lidt drilskov over for det dejlige Jylland der. Anyway, vi har en masse ting, vi skal nå lave. Og en anden ting, der også blev spurgt om rigtig, rigtig meget her i sidste episode, det var, hvordan fungerer Mending Enchantmenten? For den snakkede jeg super meget om, og vi skulle have alle de der mending og sådan noget. ting, men der var rigtig mange, der ikke forstod, hvordan den virkede. Så vi hopper til end, og så kan jeg lige vise jer, hvordan den virker i aktion. Hoho! -oh. Så jeg er nede ved Enderman Farmen, vi lavede for et par episoder siden, og det er faktisk meget god timing, jeg lige skal prøve at vise jer, hvordan det her fungerer. For jeg skal nemlig have repareret min skål og min pickaxe, og begge to er der mending på. Så det man kan, det er, at man kan tage sin skål her, smide den over i den anden hånd. Og så når det er, at man samler XP op, så i stedet for, at man selv får en del af XP, jeg kan se, at jeg får en lille smule. <laughs> Men i stedet for, at jeg får en masse XP, så kan I se, at min skål den står og hopper lidt op og ned ud i siden. Og hvis man kigger ned på den stability, altså hvor meget liv den stadig har tilbage hernede i bunden, så skulle det meget gerne stige Og vi kan faktisk se det, hvis der vi går ind og kigger på den Så kan jeg se, at det aller nede så tal, det der 288 Det er den større billede til, så hvis vi skal lige prøve at se, hvis der vi lige Hvis der vi lige hammer et par stykker ned her Sådan der, så skulle den meget gerne være stede Og jeg kan se, at den bliver bare ved med at stige, når der vi samler XP op Og det er super lækkert Og jeg har det også på min hat <laughs> så den kan jeg også se, den er repareret nu Og min sko er også fuldt repareret jeg har da dog ikke på mine to stykker armor her, men det skal vi lige have skaffet. Jeg skal dog lige have nogle flere emeralds, men vi skal også ud og arbejde på øh, på farmen så vi kan få nogle flere emeralder på et tidspunkt. Eller smaragder hedder det vi nok på dansk. <laughs> det blev jeg rettet på et tidspunkt. Vi skal også... En ting, jeg har lige nu på mine armer, det er, at jeg har fuld diamond armor, men det skal vi lave om på, for jeg skal til at bruge de her elytra-vings her. Så, øh, så dem skal jeg også lige have enjarntet, og jeg tænker, at jeg gerne vil have unbreaking på dem, og så vil jeg gerne have mending på dem. Så mændingbøgerne, dem skal jeg lige kunne købe for villagersne. Og oh, jeg ved faktisk ikke, om jeg har en unbreaking bog hernede. Jeg går lige på at tjekke. Det kan godt være, jeg er heldig, at jeg har en. Mm, der var der en unbreaking bog. Og oh, skal bruge to. Og okay, jeg har en enkelt, så jeg kan jeg sætte det på en af dem. Det er jeg alligevel også fremsk. Så kan jeg lige gøre sådan her. Upti, så er der en unbreaking bog. Og oh, så mangler jeg bare lige en Og oh, jeg har sådan en Aquafinity bog, bog her, for den skal lige på min hjelm. Så nu har jeg nok den bedste hjelm overhovedet, jeg kan få Jeg har de bedste sko Og alt mit gear her, som vi lavede for et par episoder siden Så det er super super dejligt Men jeg vil lige reparere min skål her, og så når jeg er færdig med at reparere min skål Så vil jeg lige smide min pickaxe derhen Og så vil jeg lige reparere den også Og øh, så tror jeg, jeg vil nok lige, at vi tager ud og kigger på græskerfarmen Og inden vi lige hopper derhen, så er der faktisk en lille ting, jeg lige har opdaget, mens jeg har stået og brugt det her for det her med mending enchantment, når man har den på, så er det vist nok noget med, at XP'et går enten til det stykke item, du har i den ene hånd, det item du har i den anden hånd, men det går også til dit armor. Og jeg kan prøve at se her, hvis der, vi slår nogle af dem her ihjel, ikke? og så lige holder øje med durability'en her på pickaxen, så kan jeg se, at den går sådan forholdsvis hurtigt op. Men prøv at se, hvis der, vi tager vores mending armor af her, så prøv at se, så tordner den bare op. Så det er altså, selvom armoret det er fuldt repareret, så tager det stadig noget af det her Mending Enchantment, halløj. Så en god ting, det er lige at tage jeres armor af, hvis da I skal reparere jeres tools. Så går det altså langt hurtigere. Det var altså lige det, jeg hoppede, I kan se. Bum, så er den allerede repareret. Super smart. Anyway, jeg er kommet ud til Pumpkin Farmen, og... Inden vi lige går i gang med at kigge på nogle af de nye ting, jeg har lavet. Se, jeg har lavet et lille nyt hus. så vil jeg gerne lige spørge mig en ting, for der var nemlig en af jer, der kommenterede sidste gang. At det var lidt sjovt, at jeg kigger og G alle mulige ting i min verden, men jeg har ikke engang navn til mine tools endnu. Og det er I faktisk helt ret i. så hvis der I har lyst, så må I da meget gerne gå ned i kommentarerne og finde på et godt navn til min økse, og min pickaxe, og min skål, og, og alt mit armor. Det ved ikke. Det kunne måske være meget sjovt. det, kan I, det kan I se på, hvis I har lyst til. Men i så er jeg ude ved Pumpkin Farmen, og... Oh. huuh eller <laughs> jeg synes det er virkelig de sjove. Glæder mig til at blive god til dem. Og en anden ting, jeg måske også bemærket, det var, at der var ikke nogen lyd der. Men i 1,92... Er der kommet en lyd til de her Men jeg har ikke opgraderet endnu For jeg er lidt bange for at alle andre server og sådan noget De ikke spiller på 1.92 endnu Og så skal jeg ligge og skifte versioner hele tiden Og det er lidt smule kedeligt Så jeg venter lige til alle servere får opgraderet til 1.92 For jeg selv kommer til at spille 1.92 mm -hmm. Bare hvis der er nogen der skulle spørge om det men jeg har fået lavet den her lille bygning her. Og oh, den er. Jeg er nogenlunde tilfreds med. <laughs> den er en lille smule anderledes, men jeg kan meget godt lide den. Der var nogen, der skrev, at jeg skulle prøve at lave et græsker. Og det er egentlig også en fin nok idé, eftersom det er sådan en græskarfarm Og så var der nogen, der skrev, at jeg skulle prøve at lave sådan en højhus, fordi det gav lidt mening med alle de her store højhusagtige ting. Så jeg lavede lidt en blanding. Jeg lavede et, et, et højt græsker i højhusstil. <laughs> <laughs> det er en lille smule random, men jeg kan meget godt lide den egentlig. Jeg synes, den ser fint nok ud, den her bygning. Og så har jeg brugt den nye Red Sand, og de her Wither og alle de andre former for Sandstone her. Men meningen er så, at man så skal gå ind i den her herinde, og så skal vi have gjort plads til en portal. Og vi skal have lavet en eller anden vej ned under jorden, hvor det er, at vi dels skal have en masse kister til de her pumpkins. Og så skal vi også have et sted at opbevare Vores dejlige farmerfyr her Som vi også kom med en masse navn til sidste gang Så ham skal vi også have navn på et eller andet tidspunkt Men vi skal lige have ham på plads først Så jeg har faktisk en lille smule tvivl om hvordan jeg skal gøre det her For jeg kunne godt tænke mig At han var helt beskyttet Og der ikke kom zombier ind til ham mm. Så jeg skal lige have fundet på en smart løsning her Og jeg har faktisk en lille smule tvivl om hvordan jeg, skal, hvordan jeg lige skal gøre Så jeg tror lige at jeg går i tænkeboks hurtigt Og så finder jeg lige ud af hvordan og hvorledes jeg vil have på talen og hvordan jeg måske vil have en gang ned, og hvordan jeg skal lave alkisterne og sådan nogle ting. Så øh, jeg går lige i Tinkerbox, og så er jeg tilbage og midt til gulvet. Ja, den der. Så der er der i hvert fald en portal herinde Og der er også en lille gang ned Hvor der er et lille rum Med både et par kister til pumpkins Og så er meningen at der skal være To ting herude i væggen Der skal dels være en lille farm herude Som vi skal lave lidt Og så har vi et rum hvor villageren skal stå Og den skal vi, vi skal prøve at få ham ned <laughs> Nede i det rum dernede Og ja øh, yeah. <laughs> Jeg håber virkelig det går galt Fordi han er ret sjældent ham her og skal lige hurtigt lige spejde rundt, om der er nogle zombier. Jeg tror det ikke. Så jeg tror, han er good to go. Og vi skal bare lige have ham på skinner. Og så er der bare noget en vej ned Og så forhåbentlig dør han ikke. Og jeg tilter rigtig hårdt, hvis han dør. Men lad os bare prøve at skubbe. Lige skynde ned her. Sådan der. Han sidder ikke fast i væggen eller noget. Så det er ret positivt. Og så lad os lige skynde os lige over. Åh, oh, jeg ved ikke, om vi skal sætte den der overhovedet på ham. Hvis der vi skubber ham ud, så er det bange for, at han hopper op i blokken nemlig. Mm. Ja, lad os lige prøve at gå ned og skubbe ham ud af, af den vogn der først. Så herned. Og oh, jeg tror bare, jeg kan skubbe ham ud her. Vi prøver. Yes, okay, godt nok. Han er sikkerhed. <laughs> Så skal vi bare lige blot komme af, inden der kommer til at ske eller noget med ham. Og, oh, skal lige være en længere nede måske. Mm. Nej, det er nok meget godt lige at give ham det der luftrum til hovedet. Jeg er lidt bange for, han på et eller andet tidspunkt kommer til at slå hovedet op i den her. Så vi sætter lige en glasblok. I kan også se, at jeg sætter glasblok hele vejen rundt omkring ham, så han ikke kommer til at dø. <laughs> jeg er lidt bange for, at han kommer til at dø på et eller andet tidspunkt. Men det forhåbentlig har jeg sikret ham så nogenlunde nu. Lad altså, de lige en af de her skraldblokke her. Whoopty. Men det var den ene ting. Så næste ting, vi skal ind og bygge, det er den lille farm der. Og jeg skal se, har jeg alle tingene, jeg skal bruge til det? Lang fra. Okay, så det skal jeg også lige skaffe mig. Så jeg rydder lige op her, og så skaffer jeg mig lige nogle ting Og så kan vi lige gå ind og bygge den lille nændorfarm der Sådan der, så vi har farmeren på plads Oh, vi skal lige huske at give ham et navn på et tidspunkt Men lad os lige først forklare den her lille farm herovre på den anden side For jeg har nemlig samlet tingene jeg skal bruge til den Og har sat en lille ting op her Så meningen er at vi står på det her pressure plate Og så skal der bare være nogle dispensers herinde Som bare skal skyde bonemid ud på den blok lige her Så vi lige, bupti Sæt uh, fertilizer der eller tilter haha. Og så skal vi bruge noget vi kan fertilize det med her Wupti Og øh, vi skal bruge en til <laughs> Vi skal bruge tre stykker Sådan der Og så skal vi lige have en blok over For der må ikke komme lys ned til den For det er tricket ved den her farm Det er at der ikke er noget lys herinde Så lige snart da vi planter noget lige her Så kan der ikke gro noget Og det betyder altså at Se jeg kan, okay. jeg kan ikke lide, at man kan se det her <laughs> Men det betyder altså, at det uh, crop, vi planter, det popper direkte af igen. Og... Åh, oh, please, der går vandet over det hele. Jo, oh, jeg nåede det. Jeg har en helt. <laughs> og det betyder altså bare, at jeg får det crop instant. Så det er super dejligt. Jeg får det lige med det samme. Jeg tror ikke, at de har noget, jeg kan plante lige nu. Nej, det kan lige prøve at teste den bagefter. Men de her dispensers, de skal så... Oh, det irriterer mig en lille smule, når man kan se det her. Det kan godt være, at vi lige skal flytte det vand lidt længere tilbage. Det tror jeg faktisk gerne, at vi... Ups, nu kommer jeg... Ups, sådan der. Kan jeg så placere den? Sådan der. <laughs> og så lad os lige flytte vandet. Bare lige en blok tilbage, så vi flytter det herover. I noget Det burde det stadig sagtens kunne nå. Sådan der. Og ser det godt ud nu? Jep, det ser fint ud. Ja, ja det, det, er fint nok det der. Det kommer også til at være væk her. Skal vi også lige placere det? det? Kan vi godt lige. Sådan der. Sådan kommer det til at se ud. Og så står man hernede. Og så skal det her, det skal op og sætte strøm til dispenserne her. Så I kan se, at den går bare her, den her linje. Og så lad os lige gøre sådan der. Så burde de alle sammen få strøm, så vi burde kunne høre nogle kliklyde, hvis vi går ud og trykker på den nu. Hmm, okay, den er lige lidt for hurtig, tror jeg, den er klokke her. Så det prøver at sætte den en tæk ned. Åh oh, nej, vi skal selvfølgelig ændre tækken i selve klokken. Så hvis vi gør sådan der, så burde den virke. Nej. Mm, okay, jeg fandt ud af det. Ingen repeater, det var en frem. Jeg synes bare, at jeg huskede, at jeg plejer at sætte repeater ind i dem her. Jeg ved ikke, om det er ændret eller andet, eller om det er bare mig, der husker forkert. Men ingen repeater. Upti, så klikker den ud af. Den her repeater kan åbenbart ikke følge med, når det er den her klokke er her. Ikke. Kan man se det herfra? Ej, oh, det er svært at se. Vi kan se, hvis vi sætter en hernede, måske. Jo, den ser ud som om, den følger med. Hmm. Okay, jeg forstår ikke rigtig lige, hvorfor, uh, hvorfor det ikke rigtig virker med den her repeater. Men uh, vi gør det bare uden indtil videre, og så kan det være, at, øh, at alt bliver normalt igen på et eller andet tidspunkt. Men at den virker sådan der. Så vi kan lige prøve. Og oh, vi skal lige have noget meal ind i. Jeg har et par bones her. Godt at vi skal have en kiste herovre også. Måske et par kister nede på den her væg her, hvor vi både har nogle forskellige crops. og så kan vi have noget meal. Det tror jeg måske er en meget god idé. Men vi kan lige starte med. Du er stadig dejlig. Jeg har 8, ikke? Jo. Hvad <laughs> er I her til, at har skiftet? <laughs> Men, øh, vi kan lige prøve at hente et par crops. Og... Så kan vi lige prøve den her farm her, som den virker. den der. Så er de sat med op at hænge. Og jeg har lige lavet en lille ændring til farmen, for jeg fandt ud af, at man ikke rigtig kunne bruge den, som den var før. Fordi man skal jo lige stå en blok længere ned her, så er, at man rigtig faktisk samler de ting op, der man står og farmer. <laughs> så det ser ikke rigtig så pænt ud lige nu. Men det virker... Yay! <laughs> men vi kan prøve at kigge her, så da vi tager et Seedalicious Og sætter den i gang Så kan vi bare lige ramme den rigtige timing Og så nu kan se, nu har jeg ikke så mange lige nu, det er lidt problematisk Men sådan der, nu har jeg mere end et Så det er dejligt Så kan jeg bare stå og holde den her knap nede Og så bliver jeg bare ved med at få wheat Og jeg skal jo ikke bruge så meget af det Jeg skal bare lige bruge en lille smule gang imellem Når det er at øh, vores farmer på den anden side han låser pumpkin-traden mm -hmm. Men øh, det er egentlig bare det jeg kan gøre med alle de forskellige ting her Der er både carrots og nogle potatoes men jeg synes lige først, vi skal give ham et navn. Og oh, jeg har besluttet mig for et navn. Jens Hansen. Mhm. Mm <laughs> og det var fordi, der var en, der skrev, at jeg skulle tage Jens Hansen. Fordi der er en sang med Jens Hansen, har en bundegård. Og i samme forbindelse, der gik jeg ind og lyttede til sangen igen. Fordi det var en sang, jeg kendte og har sådan hørt før på min barndom. Og så var jeg inde og høre og lytte til den. Og den er øh, rigtig dårlig. <laughs> rigtig, rigtig dårlig. <laughs> jeg synes faktisk, alle sammen skal gøre den tjeneste. Eller tortur eller hvad det er, vi føler, det vil, vil være Er bagefter, når den her video er færdig Så skal I lige gå ind og høre den sang For det er nok en sang, I alle sammen har hørt på et eller andet tidspunkt i jeres liv Og den er øh, rigtig dårlig Og den bliver ved med at gentage sig selv konstant den er, den er virkelig, virkelig, virkelig ringen Det må være en af de værste børnesange Nogensinde Jeg ved ikke, hvorfor jeg huskede den som en god sang Fordi det, det, det er den ikke <laughs> Men nu navngiver vi ham Jens Hansen Fordi der ikke øh, rigtig lige var så mange andre kongenavne Så vi er inde på portalen her Spammer løs er der Han har fået navnet på Og så kan vi simpelthen Rive portalen ned igen Så det er lækkert Vi har Jens Hansen Til at stå hernede Og gøre mig rig Og Det Er Bare dejligt Og jeg har faktisk Et par pumpkins her Som jeg kan trade Har ikke voldsomt så meget Lige nu Man har stadig lige få bygget nogle flere farm deroppe Men øh, jeg har et par pumpkins Og så kan jeg også lige øh, Bruge den her anden farm Til lige at få lidt carrots Og lidt øh, delicious Og nogle potatoes Og Så vil jeg simpelthen stå og bytte en lille smule, med Jens Hansen herinde Og så tror jeg, når der er at jeg lige får skaffet nogle emeralds At vi tager ud til Mushroom Islanden Og så lige for skaffet et par mendingbøger Og... Ja primært mendingbøger faktisk, det er også godt at vi skaffer noget andet Det må vi se på Jeg bliver jo også altså lige lidt halrig <laughs> Og så er jeg tilbage Øhm, et sekund Jeg synes det er en super mærkelig ending, de har lavet her i 1.9 Da jeg kom ind i det her hus der stod Seks villagers eller sådan et eller andet fangede det her hjørne Ingen af dem var herinde i huset Og det er på grund af det her guldtæt De kan åbenbart ikke komme over det her guldtæt Og jeg forstår ikke hvorfor Jeg synes det virker så dumt Det virker som en så dum ændring at, at det her lige pludselig skal kunne spille en rolle Men prøv at se lige snart da jeg fjerner det her Og det er også derfor der går nogle rundt herinde så snart jeg fjerner det upti, så, så kan de godt komme ind Virkelig virkelig dumt Så hvis der i skal prøve at fange nogle på, Så er det bare at tyre noget guldtæt ned jeg tror, hvis vi sætter gulvtæppen ned her nu, så vil de ikke kunne komme ud igen, når det er, at det bliver, bliver dag. Eller ved faktisk ikke, om de kan gå ned og bakke, men de kan jo også ikke komme ind igen, når det er, at det, de kan komme sådan ned her. Men de kan jo også ikke komme ind igen, når det er, at, at det, bliver nat. <lød> lidt smule tørset. Nå, vi skulle hen til Mandina, og det skal vi, fordi jeg er blevet lidt rig i mellemtiden. Jeg fik langt fra at trade alle pumpkinsene, men jeg fik en del af dem. Og jeg tænker, at vi lige kan få noget mending her. Så jeg ved ikke lige, hvor meget der bliver rød til. Men hvis vi bare lige tager en masse bøger. Jeg tænker ikke, vi kan få mange af de her mendingbøger. Det er bare godt at have lidt i, lidt i baghånden. Upti. Og... Vi kan få... Hvad var det? De kostede 16, ikke? Så vi kan få 4 per stack her. Så der er stadig lige et par stykker tilbage. Og jeg er lige... Åh, øh... oh, har den fået låst nu? Det har den. Okay, men så kan vi heldigvis bruge noget paper til at åbne den igen. Det har jeg dog ikke lige med. Så lad os bare købe et stykke glas. Jeg tror, det er det billigste. Og den der. Låser du den op? Nope Du åbner ikke Jo Hmm Okay, så så hvad har du ellers så byde? Du har Lyre 3, okay vi tager lyre 3 Det er også en fin op på. så tager vi lige en enkelt af Haps Og der, så kan vi lave en god fiskestang igen på et eller andet tidspunkt Så vil du gerne åbne Lækkert, lækkert, lækkert Og så Haps Mere minding Og mere minding Og vi kan lige få en enkelt minding på med os Så du lige løser den op og det gjorde du Haps. Sådan der. Så har vi masser af mendingbøger. Så er næste stop egentlig bare endt, så jeg lige kan få brugt en masse af de her mendingbøger. Så er vi tilbage i end og oh, lad os starte med sværet her. For det er jo svært vi bruger en del til at gå og nærke alle de her med. Og jeg ved faktisk ikke, om det er en god idé at sætte mending på, fordi det vi lærte tidligere, det var jo at mending en den 200 xp, også selvom den er fyldt, har fyldt durability. Så jeg ved faktisk ikke om det er smart, fordi hver eneste gang vi bruger sværet, så kommer man jo til at tage en del af XP'et. Så kommer det til at gå en lille smule langsommere. Men jeg tror nu gør vi det alligevel, <laughs> for jeg tror ikke, det kommer til at gå meget langsommere. Så forhåbentlig er det, er det fint nok. Og så skal vi se, der er en på alt det her. Så skal jeg skal lige mending på både skoene og de her elytras. Og jeg havde også et ekstra par herinde. Og oh, jeg fik aldrig købt en unbreaking bog. Hm. Og det gør jeg lige off-camp på et eller andet tidspunkt. Hvis jeg lige smider mending på dem der. Og på den der. Og den der Så er det vel sådan rimelig lækkert Vi lige tage det på igen Åh, oh, jeg tror også jeg har et par ekstra Jeg har et par ekstra pickaxes her, så jeg har et par et par fortune, to af dem Og en ekstra sid som jeg også gerne lige kan se Om jeg kan få minding på, jeg ved ikke om de er for dyre Nope, okay det kan jeg godt få Lækker, lækker, lækker Ah, 5 xp, <laughs> eller fem levels Dang Skal vi lige gøre sådan her 5 styks Ja tak, sådan der og oh, hvad er det for en der den her Okay, sådan her Så nu er der også mænding på alt mit gear her Så nu vil jeg egentlig bare stå og reparere det en lille smule Så kan vi jo lige starte med lige det, vi har lært her Med lige at tage det her af Og så smide den hen i den anden hånd Og så kan vi ellers bare gå amok her Og så står det og bliver repareret Så det vil jeg lige gøre Og med det er det nok mere eller mindre sådan alt, hvad vi kommer til at nå i denne episode Så næste stop bliver nok hen ved Victor Monumentet og oh, så fandt jeg simpelthen en vej hen til Victory Monumentet igen. Og igen skal vi placere tre forskellige items i dag. Så so, items i dag er Mossy Stone Brick, Mossy Cobblestone Wall og Cracked Stone Brick. Mm -hmm. Så so, det er herovre, der er ikke tager fejl. Ja, det ligger lige her. Hops. Oh, Stone Brick er cracked. Okay, kan jeg huske det? <laughs> øh. Det er nok lidt lige meget, hvordan de placeres. Jeg kan ikke huske, om der er sådan ja. her. <laughs> Kortat. Har dårligt til at i hele verden. Men vi fik placeret de tre items. Og væggen har faktisk begyndt at se sådan nogenlunde fuld ud nu. Der mangler stadig en hel masse. Der er lidt skilte rundt omkring. Men øh, det begynder lige så langsomt at skride fremad. Og jeg begynder også lige så langsomt gerne og snart at vil redesigne det her sted her. For jeg kan virkelig ikke særlig godt lide designet på det. Men jeg ved bare, det kommer til at tage lang tid. Og ja, yeah. Jeg ved ikke, om det er noget, jeg har gjort nogensinde. Jeg har stadig ikke fået de nye blocks ind for 1,9 endnu. Der er kommet en del nye items. Og især det her 65, dem at de bliver svære at skaffe. Men øh, det må jeg også lige forklare på et eller andet tidspunkt. Anyway, så var det nok mere eller mindre alt for i dag. Har du et godt navn til noget, en af mine dejlige tools her, huh, så må du meget gerne skrive noget i kommentarerne. Og ellers må du da meget gerne komme med nogle idéer til nogle projekter, vi kan lave. Og... Mm. Men ellers tror jeg ikke rigtig lige, der er så meget mere, jeg gerne lige vil nævne. <laughs> så øh, må han have en fortsat rigtig god dag. Og øh, så håber jeg, at du ser med igen næste gang. Kan jeg det rigtig godt? Badalow.